Det her er B5000 med Mads Jacobsen og B5000's feriebarn Torben Chris. At gå i skole er bare ikke altid det aller sjoveste, og det er der en af vores lytter, der bestemt heller ikke synes, det er. Og Tom Chris, du kender en, der måske lige kan pippe det lidt op for ham. Jamen, vi har jo gene vores husrapper, Michael Grønlund, den udfordring lige at lave et hurtigt rap her inden for de sidste 10 minutter om, hvor pishammerne kedeligt er at gå på boardingskole og tysk med tysklæreren Lili. Og det er selvfølgelig lidt ondt, men lad os se her, om det kan alligevel bliver meget sjovt. Har vi dig med her, Grønlund? Hej, Torben. Hvad så? Kunne du nå at bikse et lille rap sammen omkring tysktimerne? Det er jo ikke noget, der ligger så fjern fra os, at tysk ikke er det mest interessante i hele verden. Nej, det kan jeg ligesom forstå på folk. Det er den generelle holdning, jeg møder, at tysk det er bare skøjet. Jeg ved ikke, om der er kvalifikation, man skal gennemgå, at man skal være en vis procentdel mere nederen end almindelige mennesker for at kunne blive tysklærer, men... Det tror jeg så bestemt, og min erfaring siger mig også, at de andre kvalifikationskrav blandt andet er sådan noget lampeskærms grydehår. Og inderligt sadistisk tendenser også. Præcis. Men lad os høre, hvad det her udmåndet siger i rap, Grønlund. Du tager den bare væk. Skolen er som udgangspunkt rimelig nederen, og tysk med Lili gør den ikke meget federe. Jeg gider ikke at høre mere om tysk grammatik, vil hellere høre radio og rapmusik. Så jeg læner mig tilbage, lader tankerne flyve, og glæder mig til, at jeg får fri 14.25. Så skal jeg give gas i ikast, hænger ud på grillen, så giv plads. Jeg kickass og styrer boardingstilen. Jeg går og hedder Jeppe Mann, men hvem fanden er du? Og nej, jeg er ikke en kleptoman, men ved du hvad vi kunne? Stjæle lidt opmærksomhed i tyske timer, og imponere Lili med det tysk, der rimer. Så jo, Lili, prøv at tjekke det her. Ich bin geil und kleine Per. Det er alt, hvad jeg kan. Det kan ikke blive vildere, for jeg pikket for tysk for at score mig en spiller. Hvor er det fedt, mand. Sådan der, så fik vi sgu gjort tysktimen lidt mere interessant for Jeppe Bak for boarding. Som samtidig forkastede en Grønlund CD i nakken. Det gør man nemlig. Så hvis det er sådan, at du godt kunne tænke dig at høre Grønlund CD før og efter midnat, så sender du en sms herind med et emne til, hvad du synes Grønlund han skal rap om. Og så du sender den simpelthen bare til 1212, P5000, mellemrum, rap og så emnet. Ja, og så skriver du til 1212, vi ringer dig op, og så bagefter, når vi har hørt, hvad det er, som du synes, det skal handle om, så ringer vi Grønlund op, præcis som det skete i dag. Og det satser jeg på, at du er frisk på at gøre igen, Grønlund. Det kan du tro. Nu får du heldigvis lige lidt juleferie, så du kan slappe af, så du behøver ikke, vi vil ikke snakke med dig, mens du er stiv på snaps. Og så er jeg ellers meget mere kreativ at høre på. Jamen, vi siger i hvert fald mange, mange tak, fordi du vil være med. Det er altid en sand fornøjelse at høre lidt rap. Hej, hej. Hej, hej.